Her ses så et billede af det økonomiske kredsløb. Og hvis vi starter med at tage udgangspunkt i privatpersoner, som er dem lige her, så går der penge fra privatpersonerne over til staten i form af skatter og afgifter, og fra staten over til privatpersonerne i form af løn og overførselsindkomster. Derudover så går der også penge fra personerne over til virksomhederne, i det at de betaler altså deres som i arbejdskraft og forbrug, og selvfølgelig også investeringer, mens der går penge fra virksomhederne over til privatpersonerne i forhold til løn og profit. Samtidig så går der også penge fra virksomhederne over til den finansielle verden i forhold til indlån og renter, altså når de låner eller når de sætter deres penge i banken. Og på samme måde går der så også for bankverdenen over til virksomhederne, når de låner virksomhederne penge, og det er også for renter for det. Desuden så går der også penge fra staten over til den finansielle verden, i det at der selvfølgelig er indlån fra staten til banken, samtidig med at der også, ligesom med virksomhederne, er udlån fra banken til staten. Ja, og hvis vi så kigger på husholdningerne, så betaler de også penge til den finansielle sektor ved indlån til bankerne og renter, og samtidig så betaler den finansielle sektor penge til husholdning ved udlån og renter. Og så har vi også en påvirkning af udlandet. Her betaler husholdningerne penge ved import, altså varer, som er købt i udlandet. Og samtidig så påvirker udlandet også virksomhederne ved eksport, og virksomhederne betaler også penge til udlandet ved import af råvarer og maskiner. Og så har vi også en sidste pil her, som så ikke er tegnet på, hvor det er virksomheder, der investerer i sig selv, i andre virksomheder, og køber, og blandt andet for råvarer. Og den sidste er så for virksomhederne, der betaler penge til staten i form af skatter og afgifter, og den offentlige sektor, eller staten, der så betaler penge til virksomheder, kaldet subsidier, og så også ved varekøb fra virksomhederne.